Da det var vores første bolig og første boligkøb i det hele taget, så gjorde vi meget ud af at gøre forhåndsarbejdet korrekt. Vi snakkede med ejendomsmægleren, med kommunen, læste lokalplanerne igennem. Vi ville virkelig være sikre på, hvad der kom herovre på den anden side. Og vi kan jo bare se, at det, som der er lagt op til nu, det er overhovedet ikke det, som der var lagt op til for lidt under 2 år siden, hvor vi sagde ja til grunden. Det gør jo også, at det stiller os i en lidt svær situation, for det er jo ikke rigtigt det, vi købte ind i. Vi har købt en grund, hvor der skulle være udsigt og luft, og nu står vi til at kigge ind i en væg. Vi er enormt ærgerlige over de her ændringer her, fordi vi endte jo med at købe grund på sydsiden, som gjorde, at vi betalte omkring 300.000 mere for vores grund, end grundene var blevet prissat til på nordsiden. Reelt står vi jo med den udfordring, at hvis det her bliver til virkelighed, så vil vi have en grund og et hus, der er vurderet højere realkreditforeningen, og dermed har vi fået et højere realkreditlån, og samtidig vil vores hus i realiteten være meget mindre værd. Man kan jo bare holde fast i de oprindelige planer fra Odder Kommune og fra byrådet. Etplanshus, præcis ligesom de 37 boliger, som skal bygges hernede i baggrunden. Altså på den måde vil alle jo være glade. Vi kommer til at miste rigtig meget på det her. Både, hvad kan man sige, helt åbenlyst, så er det jo udsigten og glæden ved naturen og området, og også vores opsparing og det, vi sådan ligesom har købt ind på fra start. Så vi har rigtig meget på spil i forhold til det her. Det er vi rigtig kede af. Den oprindelige plan 1143 viser, at borgerne kan bevare udsigten, og at de nye boliger vil ligge lidt lavere, så alle har udsigt. Det er formuleret, at bebyggelsen skal følge ned i området. Det vil vedtagelsen i lokalplan 1162 helt ændre. Det er faktisk normen for hele området, at man følger området ned. I det nye forslag 1162 foreslår det, at der bygges i 2 plan øverst i området, hvilket fjerner udsigten totalt for alle andre. De 2-plansboliger kan blive op til 8,5 meter, plus terrænregulering opad, som de foreslår. De øvrige 37 boliger vil være i 1 plan, og det er jo enormt for dette skønne område ude i Bendixminde. Problemet kan let løses ved, at boligerne i den øverste række er i 1 plan, og ikke terrænreguleres op, men ned. Herudover bør udsigten jo vel også have et grønt område til legepladser, og er med til at drive og vedligeholde stier og de grønne arealer for hele området. I 1162 har man foreslået, at udsigten udtræder af grundejerforeningen. Så hænger borgerne på Rensmark og Kravsmark jo på hele regningen for vedligeholdelsen, og udsigten slipper for deres del. Udsigten bør også have parkering og grønne områder, som jo kan placeres øverst i området. Så løser vi jo udfordringerne sammen. Vi er i Kravsmark og Rensmark og Bendixminde meget klar på at indgå en dialog. Lad os få gang i den.